Christina, stort tillykke med sejren. Kan du prøve at beskrive, hvor stort det her det er for jer? Jamen, det er kæmpe stort, som man også kunne se på os derinde, da vi vinder den sidste bold. Det var en forløsning. Det havde jeg fået at vide, inden turneringen startede her, at vi bestod os at spille om søndagen, så havde jeg købt den med det samme. Så det er helt fantastisk, at vi skal i ilden igen i morgen. Det er sådan tre meget forskellige sæt. Kan du prøve at putte på ord på den? Den første sæt, der kommer vi ud og holder os totalt til taktikken. Det er som om, at vi overrumler dem lidt, og de har svært ved at finde løsninger, så det vinder vi sådan ret nemt. Andet sæt, der vidste vi godt, at nu måtte de komme med noget, og det gjorde de også. De får for mig kørt lidt mere til baglinjen, og det får vi ikke helt dæmt op for i tredje eller i andet sæt. Det får vi så gjort klar til i tredje sæt, hvor vi vinder på ren fight og vilje til sidst. Når den står så tæt der, så kan begge par vinde. Og Lars Ure, jeg snakkede lige med ham her for kort tid siden, han nævnte, at han følte, at du var overlegen kinesernes, deres kvindespiller. Hvordan så du selv det? Jamen, det er jeg da glad for, hvis han har udtalt det. Specielt første sæt, der synes jeg også, at jeg sidder rigtig godt på hende. Andet sæt får jeg ikke helt så meget arbejde med. Tredje sæt, der kommer jeg op og får spillet rigtig meget til hende og får udfordret hende. Så det var en fed fornemmelse for mig i dag at være i hvert fald som minimum på niveau og måske endda over hende i nogle perioder. Lars Ure, han kaldte også det kinesiske par, I skal møde i morgen, for sådan en mere komplet par. Hvordan ser du den kamp? Ja, i morgen bliver lidt anderledes i dag. Han slår mere hårdt, ham vi skal møde i morgen, og det skal vi have dæmt op for. Martin er rigtig, rigtig god på nettet, ligesom hende i dag i Young Lai. Så jeg skal som minimum spille, som jeg gjorde i dag, for at tage udfordringen op med Martin. Men det er jeg klar til, så må vi se, hvad vi har at skyde med i morgen. Super. Tak skal du have.